I denne øvelse bruges Global Goal som en medspiller og en udfordring inden et skud på mål. Den første variant er, at spillerne hætter et antal gange ind på Global Goal, for derefter at tage bolden med videre til skud på mål. Her kaster spillerne bolden ind i redskabet og tager den ned med brystet og skyder. Man kan også vælge, at spillerne skal tæmme den første gang i en tæmning fremad mod målet. Her sparker spillerne ind mod redskabet, får den tilbage og fører den ned mod målet til skud. Her kaster spilleren bolden ind i redskabet, får den retur og tæmmer den mellem benene. Den sidste variant er her, at spillerne skal lave en helflugter eller halvflugter, når bolden kommer tilbage. Øvelserne kan laves med mange andre vinkler og tricks.